roden af et andengrads polynomium, det findes som r lig minus b plus kvadratrod b i anden minus 4 ac divideret med 2a. Jeg ved, at hvis der kun er én løsning til en andengradsligning, så bliver diskriminanten nødt til at være b i anden minus 4 gange a gange c lige 0. Og det er så rimelig afgørende for, at når der kun er én rød, så bliver diskriminanten simpelthen nødt til at være 0. Og det betyder, at b i anden så bliver til lig 4 gange a gange c, og det betyder også, at denne rod, den er så minus b divideret med 2a. Og det benytter jeg til at indsætte i faktoriseringen, at a gange parentes x minus r i anden. Herved der får jeg, at a gange parentes x i anden minus 2 gange r gange x plus r i anden parentes slut. Og nu indsætter jeg så r lig minus b divideret med 2a. Og herved der fås, at a gange parentes x i anden minus 2 gange parentes minus b divideret med 2a parentes slut gange x plus b i anden parentes slut. Og ved så at trække sammen, så får man, at a gange c, a gange parentes start x i anden plus b divideret med a gange x plus 4 gange a gange c divideret med 4 a i anden. Og det yderste a, det ganger jeg så ind i parentesen, hvorved jeg får, at ax i anden plus bx plus c